Aubrey. Are you going to call Aubrey? Rebound, Mr. Foster. Thank you.
Revolution nummer 13, Morten Salers. Johannes og Bakken Færds femte point. Thank you.
afslutningen kommer nummer 6, Sylvester Bærlø, den for nummer 13, Morten Salers. Morten Salers har fundet 5 point for Bakken Bærs. Ja!
Så bliver der for en fejl mod Vaerlose nummer 10. Emil Henningsen, det var hans anden fejl. Vaerlose foretager udskiftning i en kommer med nummer 3. Victor Hjortet i stedet for nummer 10, Emil Henningsen. Og nummer 15, Tanner
Giddings. Quarter number 15, Coleman. Go ahead, skate it away. Quarter number 4, Atta. Start with the one-hand press to 2-point. Og han bringer Bakken foran med 10. 23. De sidste 2 point kommer på tavlen i et øjeblik. Er det rigtigt, Tom? Hey!
Bye.
Han skal snart skiftes ud. Du er så op på point. That's why I get the big bucks. Det er fabrikat til Bakken fra Giddings, Chris Christoffersen.
Vi var i Giddings.
Rasmus Kubrick. Ja, det er selvfølgelig stadig med 50, 46, der mangler på 7 minutter af 3. Vil du skifte ud, en kommer i stedet storebror, så er Bolle Nordmann. Også nummer 10, vi er med i tidligere ud, kommer Vandermannød, Mark Kapperøsus. To bakkeplads til nummer 5, i morgen er du på sær. Got it,
Martin Bjerg, og søgte nummer 10, Nikolaj Ivers, til stand på nummer 12, Jane Crockett. Top score for Bakken nummer
han har scoret 15 point. På Vaerlose har han scoret 15, Tanner Giddings scoret 18 point. Nummer 6, Sylvester Brav, det var hans anden fejl.
Ulf Fabregas, ceremony. John Boy Foreman, and a 40 minute here for 4 points. It's called up. Thank you.
Det betyder, at Bakken styrer et straffekast og forholdet i siden. Vaerlose foretager udskiftning. I kan selv se, hvem der kommer ind. Det er næsten helt højde. Bakken skifter nummer 14. Hvis det stopper, skriver de. Det stikker ind. I stedet for nummer 13. Morten Sanders. Nikolaj Iversen slår på straffekasser med sort 5 point, og Bakken er foran med 26, 54. Giddings.
sparker til nummer 4, Lukas Heide. Thank you.
Bakken, 14, go check!
Hvis vi dog er stor på hele, så har der været for store tre på hele. Så er der 1 minut tilbage. Prøv ikke at rejse op og give en lille kæmpe hånd. Jeg synes, det er gået godt. En ting, vi ser, der er tørkere. Hæste dommer, vi scorer til 5 minut. Vi skal også få sagt i tanke, det er helt fantastisk. Det går nummer 6 i Vesterberg. Det var hans femte fejl. En på banen kommer Vaerlose til nummer 2, Andreas Kjøse. Den på nummer 3, Victor Hjort. Martin Bersen er nummer 4, og der er Garboe. To farvekast til nummer 9, Søren Møller. Giddings, 20 points.